Peter, jeg er i Allingåbro, og her bor PB Autocamper. Det er rigtigt. Vi står i din hal, som er, hvad, 4-5 år gammel? Den er cirka 5 år, ja. Og vi har lige været rundt og kigge til 12 forskellige vogne af nogle forskellige mærker. Hvad er for nogle mærker, du har her? Jamen, vi har Hymer, vi har Sunliving, vi har Weinsberg, vi har Knaus, der står udenfor. Vi har også Knaus oven her, men det var sådan de kassevognsmodellerne. Som der står her? Dem har vi lige midt i her, ja. Men det er kun nye vogne? Ja, det er nye vogne. Kun nye vogne her? Ja. Men nu siger du er egentlig faktisk jo blevet specialist også i kassevognsmodellerne, jeg kigger lidt, du har i alle mærkerne. Ja, vi sælger mange af dem, og der er ligesom en vift, der kan vise frem. Der er lidt forskelle, men generelt så er bilerne jo ens udvendige og karosseri og det der. Ja. Men der er trods alt nogle forskelle, og der er forskel på priser og udstyr. Vi har lige fået den sidste nye Knaus hjem. Den står her udenfor, den har en masse gode detaljer. Og den er vi lidt stolte af at vise frem, fordi den slår nok det hele i øjeblikket, både prismæssigt og udstyrsmæssigt. Ja, så lige før bare sådan en lille ting som en myggenetdør, som går hele vejen hen på vognen, som jeg ikke har set på sådan nogle camper før. Det er fordi de Knaus har fået nu, at de kunne rykke køkkenet et par centimeter, og så var der plads til den Dometic myggenetdør, de lige har lavet. Okay, som passer. Og det passer ikke i ret mange endnu, men det skal nok komme. Men det er virkelig godt. Det er noget folk, de gerne vil have det, tror jeg. Men ellers er det vel delintegreret autocamper, det handler om, og selvfølgelig også helintegreret, ikke? Men er det ikke stadigvæk de delintegrerede, som vi har holdende her, en Knaus? Som... Og vi sælger en del Knaus delintegreret. Vi sælger også Weinsberg. Dem skal vi levere to af i den her uge, så det går også rimelig godt. Vi skal levere et par Carrado også. Det er også delintegreret selvfølgelig, men helintegreret biler, Hymer og Knaus, det går der også en del af. Du har nogle flotte nogle holdende lige oppe i de kontor oppe i den anden ende. Du har jo en temmelig stor grund, synes jeg, med vogne uden for en udstillingshal, vaskehal, værksted, administrationsbygning. Det er jo et kæmpe areal at rende rundt på. Ja, men så tager vi cyklen, hvis det kniver med at komme rundt. Hvis man nu ikke skal købe ny. Ja. Eller lad mig lige spørge først. Hvis jeg skulle købe den billigste nye autocamper, jeg kunne få, hvad skal jeg så betale? Jamen, det er cirka 600.000, og så kan du ellers bygge udstyr på derfra. Okay. Og der er mange af dem. En bil til cirka 600.000, den havner jo tit med udstyr i omkring 625.000 eller 650.000. Det ligger i det niveau der. Så har du også en fabriksny bil. Jeg håber, jeg kunne få noget for 450 eller sådan noget, men det er lidt for lavt. Jamen, du kan få en god bil til 450. Vi har faktisk gode biler fra 300.000 og op efter. Det er selvfølgelig biler, vi får i bytte på de dyre modeller. Ja. Eventuelt nogen, der har en helt integreret. Ja. De har måske en veludstyret bil, vi kan sælge til en rigtig god pris til den næste kunde. Og dem har jo nogle stykker af, der kommer hele tiden nogen i bytte. I gamle dage, som jo bare er et par år siden, der var det jo Alcoa-modeller. Men folk købte og solgte. Det går jo ikke så stærkt. Altså, skal vi sælge Alcoa-modellerne, og det skal vi selvfølgelig, hvis vi får dem i bytte, så skal prisen, den skal helt ned i bunden. Okay. Og så kan vi også sælge dem. Ja. Så hvis man skal købe noget billigt, så er det måske en Alcoa-model? Så kan man starte med en Alcoa-model. Det kan være nogle bedsteforældre, der gerne vil have børnebørnene med, og så kan man jo prøve det af med det. Ja. Og det kan da jo fornuftigt nok. Men hvad indretninger har du, hvis man skulle vælge med brugte for eksempel, er det det, der findes? Vi har alle modeller. Vi har alle modeller. Okay. Vi har omkring 75 biler på lager i øjeblikket. Er brugte? Ja, og det veksler jo det der med, vi skifter en 5 stykker af dem om ugen. Det er det niveau, som det kører på i øjeblikket. Der ryger der nye ud af brugte. Ja. Men vi sælger godt af brugte også. Så. Ja. Så der er gang i, at der kommer mange nye til, kan vi se. Hvad med hensyn til nye vogne? Altså, hvor stort udvalg kommer man og kan vælge imellem her, som man kan se på stedet, hvis det er nye? Jamen, vi har jo hele tiden en 5-6-7 stykker af Knaus og ligesådan af Hymer. Ja. Og 4-5 stykker af Carrado og Weinsberg, Sunliving. Så du taler om en 20-25-30 vogne, nye vogne? Ja, det har vi. Vi har så også Morello, hvor vi får en ny model Morello hjem. Nu er en 15'er model, der er bestilt. Ja. Så det er også spændende at få den hjem. Den er på størrelse med både Knaus helt integreret og Hymer helt integreret. Er det drømmen for
dem, der kører autocamper, den hele integreret, er det der, man ender? Det er jo gået et skridt videre, frem for at blive ved med den delintegreret. Det er selvfølgelig udmærket, men det er jo et niveau højere, og du har lidt mere volumen inde i bilen, og du har en lidt bedre isolering i førerhuset. Lidt finere bil. Ja.